Thomas? Josef. Jeg hedder Magnus. Jeg hedder Mika. Jeg hedder Mads. Og Det bruger. Okay. Hvor kender I sådan Kevin fra? Jeg kender ham fra Gigantium Skøjtefald. Jeg kender ham inden fra Aalborg. Inden for Aalborg? Også fra Aalborg. Jeg kender ham inden for Aalborg. Jeg kender ham fra Matrix. Ja. Jeg kender ham inden for forskellige kirker. Ja. Fortæl om sit tro på Gud. Er det noget, I sådan har lagt yderligere mærke til? Ja, når man snakker med ham sådan, ser lidt på hans Facebook, så giver han gode råd omkring kristendom og Gud. Jeg har så lagt mærke til det. Han har sådan nogle statuser derinde, hvor det meget handler om kristendom. For eksempel de statuser der, er det noget, man lægger mærke til, og noget, man tager til sig, det han skriver? Ja. Ja, hvis man tror på det, så er nogle gode råd, han giver. Ja. Er der nogen af jer, der kan nævne noget sjovt om ham, eller I har lavet med ham, eller noget, han har sagt? Han er bare en sjov fyr. Han er altid glad. Ja. Ja, smilende og positiv. Hvilken betydning har Kevin haft for de unge i Aalborg, følger jer? Kevin han hjælper meget de unge på grund for at hjælpe de unge med at komme ud for eksempel i svære situationer og at tro på en Gud, der kan hjælpe dem med at have et bedre liv og hjælpe folk, der har brug for hjælp. En god indflydelse på dem, der snakker med ham, og hvem han har givet råd til, jeg tror han har hjulpet. Hvad siger jeres forældre til, I snakker med ham? Det ved jeg ikke. De siger ikke noget specielt sådan til det. De siger ikke så meget, udover at han virker som en flink fyr, og De har mødt ham? nej, de har ikke så mødt ham, men de har hørt om ham og sådan noget, og han lyder til at være en flink fyr og en hjælpsom person. Han har i flere år fortalt om sin tro på Gud. Er det noget, I har lagt mærke til, når I har brugt tid sammen med ham? Ja, meget. Hvordan har I to lagt mærke til det? Jeg har kigget på hans status inden for Facebook og følgt nogle af hans råd. Ja. Når han for eksempel skriver en status om, at han beder til Gud, og andre gode råd om kristendom, som man kan følge med i. Ja. Jeg kender meget til det på grund af, hver gang vi har været sammen, så har vi snakket om det. Ja. Tit. Okay, så han har på en måde hjulpet dig? Ja, han hjælper mig rigtig meget. Hvad med dig? Hvordan? Nu går du ud i kirken med ham, så selvfølgelig har du lagt mærke til det, men er der en bestemt ting, du sådan har lagt mærke til, at han godt kan lide at fortælle omkring? Jamen altså, han er bare glad for at fortælle det til mennesker generelt. Ja. Altså, han lægger ikke skjul på det. Han viser det bare ud af til mennesker. Det er sådan Kevin, han har. Er han en legeonkel, eller er det en I venner med? En ven. En ven? Mest ven. En voksen på en måde så. Ja, en man kan komme til, når der er noget galt. Ja. Går Kevin rundt som præst, eller laver han sådan noget aktivt med jer? Han laver noget aktivt, som er skøjt med os sådan. Ja, skøjt. Ja. Nu stopper han med at gå på gaden, når han rejser til USA. Er det noget, I har været glade for, at han har gjort? Han har gået på gaden sammen med jer. Ja. Skøjtet, det har været hyggeligt. Ja, det betyder noget for ham. Ja. Jeg har tænkt positivt på, at han er rejst ud til USA for at hjælpe folk derovre også. Og også på grund af, at USA er et stort troende land, altså i tro, som er kristendom. Og jeg synes, det er imponeret at rejse derover og hjælpe folk på den måde. Ja. Det er også lidt meget det samme, men jeg er bare glad for hans vegne, at han kan hjælpe os andre i værken. Ja. Han kom her. Ja. Altså, hvis det er det, han føler for, at han skal, så synes jeg, det er godt, han gør det. Så du er glad for hans vegne? Ja. Så længe han selv føler for, at han skal gøre det, altså i hjertet, at det er det, jeg skal, så det. Bakker du ham op? Ja, så bakker jeg ham op. Ja. Hvis du skulle beskrive Kevin med et ord. Nu kender du ham bedst af jer tre.
den var svær. Det eneste ord, der lige popper op, det er hjælp, så. Marco, hvor kender du Kevin fra? Første gang jeg så ham, det var i skøjtehallen. Og så efter det, så har vi bare mødtes i byen nogle gange, og så har vi bare hængt ude på havnen og sådan noget. Ja. Vi har rigtig meget sammen. Ja. Han har i flere år fortalt om sin tro på Gud. Er det noget, du har lagt mærke til? Ja, han er meget troende, og det er meget godt. Hvordan har du sådan lagt mærke til det? Sådan at han skriver sådan tit, Gud velsigne dig og sådan noget. Ja. Og så den måde han er på, han er så sød og sådan noget. Ja. Kan du nævne en sjov episode, eller noget sjovt, han har sagt, eller et eller andet, du har oplevet sammen med ham, som du kan huske ham for? Dengang vi var på havnen, og vi spillede fodbold sammen, Ja. det var rigtig sjovt. Ja. Sådan derefter, så var vi også derude i vandet, så det var rigtig sjovt. Var I i vandet? Ja, Okay. Nede på den nye havnebassin. yes. Hvilken betydning tror du, Kevin har haft for Aalborgs unge? Stor betydning. Stor betydning? Ja. Ja. Der er mange, der sætter sådan op til ham og sådan. Ja, okay. Hvad siger dine forældre til, at du snakker med ham? Altså, de kender ham selv, så de synes, han er rigtig flink. Ja, hvordan kender ham sådan? Venner? Ja, vi har været nede på havnen, og så har vi snakket lidt sammen og fået en sandwich sammen og sådan noget. Ja, Også med min lillebror. okay. Hvor gammel er din lillebror? Han er 11. Nå. Og hvor gammel er det, du er? Jeg er 14. 14. Okay. Vil du beskrive ham, altså Kevin, som en slags legeonkel, eller er det mere en kammerat? Jeg tænker begge dele. Begge dele? Ja. Ja. En blanding af begge dele. En god blanding. Mener du, at Kevin han går rundt som præst, eller laver han noget aktivt med jer? Jeg laver noget aktivt med os. Ja. Som hvad, for eksempel? Altså, han er med til mange aktiviteter, skøjt og... Du skøjter også meget. Ja, det gør han. Gigantium og nede i byen og sådan noget. Ja. Er han god til at skøjte? Hvad? Er han god til at skøjte? Det er han. Ja. God til at spille fodbold også? Ja. Nu hvor han stopper med at gå på gaden, når han rejser til USA, er det, hvad tænker du om det? Altså, det er selvfølgelig rigtig fedt for ham, for sådan en god oplevelse, men man kommer også til sådan at mangle ham. Man ser ham aldrig i byen og sådan noget, det lægger man mærke til. Ja. Hvordan kan det påvirke din dag at møde ham inde i byen? Det gør mig glad og sådan noget. Ja. Han er rigtig sød at snakke med. Så du har været glad for at møde ham? Ja, helt bestemt. Og Kevin, hvordan har det været for dig at være en slags kendt figur og en kendt person i Aalborg og omegn? Jamen det har været fantastisk at kende folk fra cirka Randers op til Frederikshavn, Grækenland. Det har været fantastisk at kunne få lov til at være noget for de her unge mennesker. Det her kald, jeg har oplevet fra Gud af. Jeg oplever, at det Gud har hjulpet mig, og fordi ellers kunne det slet ikke lade sig gøre. Altså det at være kendt i Danmark, det var måske i 80'erne og 90'erne, der var det måske noget helt fantastisk, hvor at man bare kunne få lov til at være kendt for noget godt, og folk snakkede pænt om en. I dag er det jo lidt en blandet fornøjelse. Det er sådan måske 70%, der rigtig godt kan lide en. Så er der måske 10%, der hader en, som kalder en alle mulige ting. Og så er der de sidste procenter, som virkelig jagter en. Og så på den måde er det jo en blandet fornøjelse. Men jeg synes, det er... Men jeg gad jo ikke at gøre det, hvis ikke jeg kunne se, at der var noget i det. Hvis ikke jeg kunne se, at der var nogle unge mennesker, som var glade for det. Så det gode, det opvejer det dårlige, kan man sige? Ja, virkelig godt. Ellers har jeg ikke kunne gjort det i snart 14 år. Nej. Så har jeg ikke kunne opleve. Hvad vil du mene, du har opnået igennem dine 14 år? Jeg har opnået at kunne
kunne få lov til at fortælle om Jesus på en anderledes måde, og kunne få lov til at være den her legeonkel og ven for byen, for alle de unge mennesker, som Gud har talt til mig om, at jeg skulle være noget for. Ja, jo, det synes jeg oplevede. Ikke sådan det der med at stille sig op på en ølkasse og begynde at fortælle om Jesus og begynde at fordømme folk, men mere på den måde at først at skabe en relation. Jeg tror meget på det der med relationer, og det er måske også det, jeg har fået meget, meget skilt ud for, men jeg tror, at når man skaber relationen, så kommer der også noget ud af det, fordi man kan ikke bare begynde at snakke om Gud, så tænker folk, hvilken planet er du fra? Så hvis man viser... Det er ikke så tit, vi to har snakket om Gud, men en gang imellem har vi snakket, hvor sådan, det lige passer ind. Ja. Hvad tænker du, hvordan tænker du, at det har været, at jeg har gjort tingene? Jeg synes, det har været godt. Ja, det har Så det har været, ja. Hvad får en til at vælge at blive det her? Jamen, jeg valgte jo det jo i sin tid, fordi jeg havde været på bibelskole og oplevet, at Gud han ligesom havde talt til mig. Og så reagerede jeg egentlig bare på det. Jeg havde aldrig, altså først kan man sige, det startede måske mere med sådan de ældste teenager, dem var en 17, 18, 19 år, hvor vi sad nede i Kildeparken, og de sad og røg has og tog stoffer og sådan nogle ting. Og efter det ene år og det andet år, jeg sidder dernede, så spurgte de mig en gang imellem, Kevin, hvorfor skider du egentlig at sidde sammen med os? Og så siger jeg så, fordi jeg synes, I er hyggelige at sidde sammen med, jeg synes, I er rigtig søde. Og det er jo de der alternative typer, som sidder nede i Kildeparken. Og det synes jeg, de var. Og så en gang imellem, så fik jeg mulighed for lige at komme ind og fortælle lidt om Guds kærlighed til dem. Og det var fantastisk, og jeg ser flere af dem i dag, og flere af dem, der kan huske mig fra den tid af, som bare var så glade for det. Så er det jo noget af det. Ja. Vil du gøre tingene anderledes, hvis du fik muligheden for det? Jeg vil nok have startet noget før. Jeg tror, jeg vil have startet, fordi altså det der med at starte som 27-årig eller sådan et eller andet, altså det er måske lidt sent, så jeg vil nok have startet noget før. Og jeg tror også, jeg vil nok også have gjort det, måske haft en marker med, hvor vi kunne have gået ud sammen, måske helt som en gruppe. Jeg synes bare, det har været svært at trække andre kristne med. Fordi så kunne man måske have undgået mange af de her ting, hvor folk snakker dårligt om en, sådan noget, så kunne man have været sammen med nogen, og så var der ligesom flere øjne på det, måske på den måde mere sikkert. Men når nu ikke det kunne være anderledes, så tænkte jeg bare, jamen, så gør vi det bare, og så må jeg tage de tæsk, jeg får. Så. Ja. Hvordan kommer fremtiden til at se ud så? Fremtiden, det bliver, at nu er jeg jo ved at snart være færdig med min pædagoguddannelse, og nu rejser jeg snart til USA, og kommer hjem. Når jeg kommer hjem fra USA, jeg har været derovre i halvår, så tager jeg lige det sidste pædagoguddannelsen, og så er jeg færdig, og så bliver jeg jo en voksen, kedelig mand, der får et arbejde på en institution, og kommer så til at gøre tingene på en anden måde. Fordi jeg tror også det der med at rende rundt, måske som 40-årig til den tid, og rende rundt og med nogen på 14, det synes jeg måske virker lidt surrealistisk. Men så det er noget med lige at gøre tingene på en anden måde, ikke? Og sige, okay, nu på et tidspunkt så får man nogle rynker, og så må man jo være dem bekendt og sige, okay, så passer man ikke lige ind i det billede, men så gør noget andet. Og, ja. Ja. Jamen, så vil jeg sige tak, Kevin, fordi du gad at bruge noget tid her, og held og lykke med fremtiden. Tak skal du have. Og tak for den, du har været for Aalborg i snart 15 år. Og uden dig ville det ikke have været den samme by. Tusind tak.
er Kevin Jensen. Personligt til 10. 10 Kevin. Sådan, Kevin. Kevin. Så mig. Tillykke med 15 års jubilæum. I love you. Hej Kevin, tillykke med dit 15 års jubilæum. Jeg vil bare sige, at det er rigtig hyggeligt, når man møder dig inde i byen, og du er glad og smilende og har det godt og fortæller lidt om Jesus og sådan. Det jeg husker dig for, det er når du kommer ind på McDonald's og fortæller lidt om Jesus og spiser dine sjove hotdrinks og ja. Tillykke i hvert fald. Velkommen til det her program, hvor jeg har fået lov til at interviewe Kevin Arnold, som hvornår er det, du har? 15 år. I 15 års jubilæum som ungdomspræst og ungdomsminister, som er det samme. Ja, jeg har kendt dig det meste af mit liv fra frikirken hjemme i Danmark, men hvordan nåede du til USA? Jamen, det var bestemt heller ikke nemt. Altså, jeg har jo først arbejdet i mange år i Danmark, og indimellem har jeg så taget til USA en gang imellem. Og der har jeg jo så haft mulighed for at arbejde med børn og unge mennesker, også her i USA. Og så har jeg jo arbejdet på gaden i Danmark, hvor jeg har talt med teenager og rådgivet dem og hjulpet dem med livet og været der på alle leder og kanter. Jeg har skatet med dem, jeg har skøjtet med dem, jeg har svømmet med dem, jeg har cyklet, jeg har lavet alt. Og det har været fantastisk at kunne få lov til at være en del af det. Og inden den første del af min karriere her i USA, og få lov til at være noget her, og man kan sige, det at komme til USA, man kan sige, at alle mennesker, de kan bare købe en flybillet og tage til Hollywood Boulevard, men derfra og så til også at kunne få lov til at arbejde med børn, der er et stort spring, fordi at arbejde med børn her i USA er meget svært, fordi du skal helst have nogen, der siger ja for dig, og som ligesom, og de mennesker skal have en historie, og kunne fortælle om dig, og kunne fortælle om, jamen, Kevin, han er faktisk fantastisk, det er ikke bare ham selv, der synes det. Og jeg ved nok ikke, om jeg selv synes, jeg er fantastisk, men det at kunne få lov til at blive brugt til noget, og det at andre mennesker kan se, at man er fantastisk, det er jo selvfølgelig en enorm velsignelse. Omvendt så kræver det jo så også, at man har for eksempel en kristen mentor. Og her der vil jeg selvfølgelig gerne ære min kristne mentor, Ruth Christensen, som har været der igennem alle årene, og som jeg har talt med. Og jeg vil sige, uden en kristen mentor, hvor Gud har talt direkte til hende, der kunne det ikke lade sig gøre, fordi du kan ikke bare gøre tingene af dig selv. Fordi hvis du gør tingene af dig selv, så bliver det du har i dit eget hoved, og alle de der stemmer, du hører. Du hører samfundets stemme, du hører politiets stemme, du hører satans stemme, du hører alle mulige stemmer i dit hoved, som prøver på at påvirke det i alle mulige retninger, og mennesker har gode idéer. Og hvis du skal ligesom have fokus og finde ud af, jamen, hvad er det, som Gud han vil med dit liv, og hvordan kan du blive velsignet til at gøre det? I forgot to say I'm sorry, so would you please forgive me? I know it's the end of the world, but since there's no tomorrow. Kevin, hvordan har din oplevelse med alt det her med at arbejde med unge mennesker gennem 15 år, hvordan har oplevelsen været med det? Det har været vildt, fordi at jeg har mødt alle mulige typer mennesker. Jeg har mødt de kriminelle typer, dengang der var en masse kriminalitet i Kennedy-gaden, og
Det var faktisk også nogle af mine hårdeste år, fordi jeg var ret ny der, og vidste ikke lige, hvordan man skulle stille, hvordan jeg skulle takle det. Men så efter nogle år, man finder ud af, hvordan de her mennesker de faktisk bare søger kærlighed, og de egentlig bare prøver på at teste en. Når så at de så har fået testet en, og man har fået vist noget kærlighed, så er de faktisk gode nok, mange af de her mennesker. Hvad har været de største udfordringer med det her med at arbejde med unge mennesker og opbygge sig et vist ry om, hvem man nu er, og så videre? Hvad har været de største udfordringer? De største udfordringer har været at skulle deal med, altså en ting er jo, der er jo de her unge mennesker, der er også her i USA, som jeg har mødt nogle af, som unge mennesker, som bare er i byen, som ikke er hjemløse, og hvor det ikke er synd for dem på nogen måder, men hvor de bare godt kan lide at hænge ud i byen. Og så har du så en masse pædagoger og politi og sagsbehandlere, som så rammer efter de her unge mennesker, og som synes, de har et problem. Og så er spørgsmålet lidt om det samfundet, der måske gør det lidt til et større problem, end det egentlig er. Fordi mange af de unge mennesker, de laver selvfølgelig kriminalitet, og det er skidt, når det er. Men nogle gange så ønsker de også bare at kunne få lov til at være i fred for pædagoger. Og der var mit job, kunne jeg se, det var ligesom bare at være der og være en slags legeonkel for dem og kunne få lov til at bare bede for dem og snakke med dem, når de har nogle problemer. Og så lade være med at gøre dem til et problem. For det er som om i Danmark, hvis du er lidt udenfor, hvordan normalen er, hvis ikke du er i en institution, hvis ikke du er tilknyttet en masse pædagoger, så, ligesom, så har du et problem og sådan noget, ikke? Så det er på den måde. Hvad gjorde, at du startede, man kan sige, hvad kickstartede din karriere som ung rådgiver? Jamen, den kickstartede på den måde, at det var efter jeg kom på filmskolen, som jeg har fortalt før engang, og så ligesom der Gud han talte til mig om, at jeg kunne være noget for andre mennesker, og så gik jeg jo bare en tur i byen og spurgte Gud om, hvad skal jeg lave i dag, og så viste han mig, at der var nogle mennesker nede i Pilbakken, og så satte jeg mig lidt sammen med dem, nogle af de der alternative typer, der sidder dernede, og så har det egentlig bare taget det andet. Hvad vil du gerne med i fremtiden? Har du nogle store visioner med hvad er dine fremtidsplaner? Ja, jamen jeg kunne rigtig godt tænke mig, når nu jeg er kommet hjem fra USA, og det er faktisk ser det som toppen af min karriere, så kunne jeg godt tænke mig, når jeg kommer hjem og gøre min uddannelse færdig, og efter det tage en tur til Østeuropa og arbejde på børnehjem med hjemløse børn, men også børn, som er svært. Fordi man kan sige, det der med at hænge ud sammen med 14-15-årige, den tid er forbi. Det er selvfølgelig svært, fordi de stadigvæk savner en, og de bliver ved med at kontakte mig, og bliver ved med at sige, Kevin, kommer du ikke snart, og vi savner dig og sådan nogle ting, så er det selvfølgelig svært, fordi jeg holder selvfølgelig også af dem, så det er jo sådan gensidigt, og så er det svært lige at lukke ned, og så bare lidt ligesom når man skærer en kage, og så siger, okay, nu er det bare over, fordi det er jo mennesker, man arbejder med, det er jo ikke metal. Hvis du arbejder med metal, så kan du jo bare lægge metallet, og så gå videre til det næste. Det kan du ikke gøre, når det er noget med mennesker at gøre. Men jeg flyttede til en anden by, og så kom jeg til min studieby og kommer til at tage restsuddannelse der, og så ser vi derfra, Snakket om, hvad de største udfordringer har været. Hvad sådan har været nedtrykkende. Hvad har glæden bag det? Hvad har sådan været den største glæde? Jamen glæden er jo det at se andre mennesker vokse, og at se unge mennesker, som har en masse problemer, der lige pludselig begynder at søge Gud. At det er, når de begynder at søge Gud og få en retning her i livet. Det er ikke alle sammen, der kommer. Jeg tror, det er de færreste, der kommer i en kirke
på den måde passer ind i den der klassiske kristendom. Men de elsker Gud, og de søger ham, og de har fået et holdpunkt i deres liv. Og hvad der så sker om 5 og 10 år, det kan jeg jo ikke vide noget om. Og det kan man jo ikke dømme. Fordi de kan have en meget stor tro på Gud inde i sig selv, en mening, folk der kommer i kirke. Men det at vide, at det går godt, og ser, at der sker noget fremtid, det er jo helt vildt. I hope you have a nice trip. Please visit us. Thank you for helping us with all this stuff. I hope you have a nice trip and see this stuff that you haven't seen in a long time. Have a nice journey, and I hope we see you again. I will miss you, Mr. Kevin, because so have a nice trip at your home, and please come back and visit us. You miss me and Miss Kevin, and thank you for helping us at church. Hi, Kevin. Thank you for coming. I'm really gonna miss you, and bye. Hey Kevin, it was nice having you here, and I hope you enjoyed it, and I hope you have a safe trip back. Hi Kevin, I hope you have a safe trip back to Denmark, and I hope you enjoyed your time while you were here, and thanks for helping out in the food drive. Hi Kevin, nice to meet you, and you're a very good person. Hi Kevin, you're a good person. Hi Kevin, it was nice having you on like this time that we had here, like spending time with you. Hi Kevin, it was a safe trip to Denmark. Thank you for showing me to say hi. Great people. Bye. Hi Kevin, I hope you have a safe trip back and get ready for Black Friday. Thank you for coming to California, and I hope you have a safe trip back to Denmark. Bye Kevin, nice to know you, have fun. Spread the word of God to everyone, bye. It was a great time having you here. I really liked your lessons and everything else. I wish we could stay more. We're gonna be all What's up Kevin? It's your boy Rudy. Hope you remember me from Cali. And you're in Denmark now, and it would have been awesome if you stayed more, been to the camps. Like, you should come next year for National Camperama. So you should come. It's in July. If you want to come, it's gonna be awesome. You should be part of Royal Rangers, and it's been good having you here, giving us the tips. The prayers before or after or like during class, so it's a good thing having you here. And Commander Eagle just walked in. Good memory of that, whatever you're doing. So yeah, we're gonna miss you, Kevin. It's the end of the world as we know it, and I forgot to say I'm sorry. So would you please forgive me? I know it's the end of the world, but since there's no tomorrow, like you said, it's now or never. And I watched it slowly sever. Will you be my friend till the end of the world? When I would
you've been through. I laughed at all your hard work, your courage and your patience. I watch you chase our dreams. I wonder where my soul went. But it's the end of the world as we know it. I forgot to say I'm sorry. So would you please forgive me? I know it's the end of the world, but since there's no tomorrow, like you said, it's now.